Goddag alle sammen. I dag vil jeg gerne lige lave en velkomstvideo, og derfor vil jeg lige vise jer, hvordan det er at spille, når jeg ikke recorder. Men der kommer til at komme trickshots ud og sådan noget. Og sådan, men ja, jeg har ikke nogen intro lige nu. Jeg har også lige startet og sådan lidt. Men jeg vil gerne lige lave en lille video, hvor jeg spiller helt normalt. Jeg tror vi spiller Demolition. Og hvis I spørger, hvad det er, jeg bruger, så bruger jeg Gaming, eller HDPVR 2 Gaming Edition. Ikke plus eller noget. Jeg spiller bare med min HDPVR Gaming Edition. Og det bliver så aftermatch. Okay. Og ja, jeg er trickshotter og quickscoper, eller feeder quickscoper, whatever. Men jeg prøver bare at få den der shotgun i guld. Og så prøver så tryharder jeg lidt for at komme lidt i level. Jeg er ikke så højt level, jeg har lige lavet ny profil. Og sådan noget, så ja, hvis I spørger hvad jeg bruger, så bruger jeg Fastmax. Og det, og så bruger jeg den her. Så jeg skal ind her. Jamen, jeg sidder bare og spiller, og jeg sidder sådan og koncentrerer mig. Men jeg er lige kommet med eller jeg er lige været med til at lave en clan og sådan. Så ja, det kører bare på fuld knald med mig, så undskyld hvis det der jeg gør lidt hård. Åh! Got you, bitch. Fuck. Ham havde jeg sgu ikke set. Ja, men det er sådan her spiller jeg bare. Og så quickscoper jeg så nogle gange, så laver nogle kills med den her. Fuck, han fik jeg så lige en sniperklasse på. Og ja, jeg spiller på PS3, I kan bare adde mig, hvis I vil. Undskyld, hvis I lige vil kalde det der for et hardscope. Men jeg var altså ikke det på grund af en taber. Ikke du er en tryharder. Og ja, jeg kommer måske også til at lave nogle gameplays. Så bliver det med en, der hedder Sebastian. Eller så bliver det sammen med en anden. Og ja, jeg så spiller direkte. Lige nu. Jeg kan ikke bare sætte gameplay på eller noget. Jeg spiller direkte. Ja. Og sådan er det. Eller så vil jeg bare lave sådan nogle videoer, hvor der I kan se mig spille. Og sådan, altså jeg vil bare gerne dele lidt af min hverdag, game hverdag, hvis man kan kalde det for det. Og så viser jeg hver dag sådan, hvordan jeg spiller og sådan noget. Så det vil jeg. Fik et chok. Fem ikke det. Ja, sådan skal det gøres. For meget hitmarker kan man lige få. Det var da helt sindssygt, hvor meget jeg ikke lige fik. Og jeg ved godt, kvaliteten ikke er så god. Men ved du hvad? Det siger vi sgu ikke til nogen. Det jeg har sagt. Så men ja, jeg vil bare gerne lige. Hvorfor kan den blive den nu af? Og ja, jeg er bare ligesom så I ved det. Hvis I gerne vil høre min historie, altså min cut-historie, så er jeg gammel, faktisk meget gammel tryharder. Mig og en af mine venner, vi lavede The We Beast på et tidspunkt, men den har han så lavet om til noget andet. Og så valgte jeg så bare at lave min anden. Selvom at vi begyndte at få mange subs, så sagde jeg bare, det var bedst, hvis jeg nu lavede en ny og sådan. Og så kunne vi bare sådan være partner og sådan noget. Men ja, jeg er 12 år.
spiller meget Call of Duty. Har et liv selvfølgelig. Men jeg vil også bare fortælle om, sådan, hvad det er, jeg spiller. Og for eksempel Ninja Diffuse og sådan noget. Bare alt muligt sjovt. Stil mig nogle sjove ting. Spil med mig. Gør hvad jeg har lyst til. Og jeg siger ja, jeg er aktiv til venanmodninger. Men hvis der ikke står, at jeg kan få flere, så kontakt mig lige. Hvis der er. Fik ham ikke. Kom. I got him. Okay, jeg kan ikke se noget. Sådan noget der hader jeg virkelig bare. Det er da sgu også så pisseirriterende. Friendly UAV inbound. Altså. Check your timeline. Counter UAV inbound. Altså, jeg er den eneste her, der synes, det er pisseirriterende. Når man bare sådan bliver flækket på den måde. Fuck. Nej. Okay, jeg er så ikke særlig god til at ramme med den her shotgun. Men fuck det, jeg har fået 100 kills, 100 one-shot kills med den. Jeg tror også bare næsten alle mine levels, ikke? Og jeg kun level 26. Bomb is armed. Er der nogle losers? UAV above. Boom. Nej, sker det for det. Så rammer jeg lige ved siden af. Be advised, Det bare været bedre, hvis jeg bare havde noget skåret. online. Get moving. Jeg vil tage ham der bagefter. Og så sidder han bare camper. Fuck, hvor nasty. Altså. Seriøst, fuck, hvor klamt. Bomb deactivated. Concussion out! Reload! Sniper! Charges set. Shot him out! Charges diffused. Guys. Get ready for the Fuck, next kan jeg round. lige lære det. Sådan total ninja diffuse, ikke? Sniper, get down! Okay, hvor meget own han ikke lige fik. Og fuck, jeg rammer dårligt. He's gone. Det er helt sindssygt. Hvor dårligt jeg ikke lige rammer. Demolition. Destroy the objectives. Fuck, der er beach. Care package Der er inbound. beach. Og ja, hvis I spørger om jeg er til One Direction eller Justin Bieber, så har jeg svaret ja. JP. Og hvis jeg kommer til at lave Ask Me's, så bliver det nok for det jeg laver. Kan vi sige et lille gameplay? Hvor det er sådan, kan se. Hostile stealth chopper inbound. Stuff chopper! Åh nej, man, de andre, de er fucking store. Bomb is armed. What? Ninja Diffuse. I got it. It's been planted. Bomb deactivated. Det var ikke mig, der deaktiverede. Jeg kan altså virkelig godt lide den her bombe herovre. Den er altså bare så sexy. On the move! Lægger jeg mig herovre. Reloading! Kigger. Hvornår kom taberen? Guardian ready for deployment. Hunter killer drone on standby. Jeg mener, at taberen skulle komme. Der var taberen. Hvorfor kom du ikke? Nå, så ja, jeg godt nok. Jeg nåede lige at få den sidste. Bang. Åh. Fuck det. 2 sekunder. Med et stik gik lige ud. Hvorfor kan jeg oplade? Hostile UAV. 2 sekunder.
found this. Check and clear. Down. Jeg fandt den lå lige ved siden af min Bomb ganside active. på Black Ops 2. Nå ja, jeg har også Ghoster. Så den lige en Friendly der. hunter-killer drone deployed. Til min store mark, hvis der var ham, jeg ramte. Haha. Bomb defused. Bomb defused. On your feet. Sådan en bomb defused. Hostile Checkpoint. UAV above. The bomb has been planted. Fuck, de her skæve, når jeg planter mig. Shoot her down. Shot Got him him out. one hit, bitch. One hit, bitch. Out. Så den der. Godt, ja, det er ikke så svært for. Så der er mig her. Åh, kom ind, mand. Hunter-killer Smell the drone on Guardian. standby. Nej. Det var ligesom ikke meningen. Friendly hunter-killer drone deployed. Bang. Det var mig, der fik destroyed de 2 bomber. Fuck, hvor kan jeg lige lære det? Bang. I destroy a car. Okay. Ja, det var den her match. Brought the pain. Jeg håber, at de har, eller i nødvideoen, og jeg håber virkelig, at de gerne bare vil se med på min kanal. Håber, at vi gør bare blive lykkelig. Simpelthen bare blive lykkelig. Så ja, det var alt her for Wish You, eller Wish You. Jeg aner ikke engang selv, hvad jeg kaldte mig. Jeg lavede bare et eller andet. Okay, det var alt herfra.